Hej, jeg er Dennis fra DK Way. Jeg vil godt vise jer lidt omkring det at flagge gæs ind. Vi har set mange klip fra amerikanske jagter omkring Canada gåse flagging. Og det kan man se på YouTube. Det er noget nemmere, de er mere medgørlige. Men her der snakker jeg altså om at flagge grågæs ind. Det er der mange spørgsmål omkring. Jeg vil godt fortælle lidt om det. Blandt andet kan I se det filmklip, vi har lagt ind, hvordan vi flagger grågæs ind langt udefra. Ved at flagge lidt mere roligt, lidt mindre strakt arm, end vi gør med kanadierne. Holder den heller ikke så længe i luften. Flagger nogle enkelte gange langsomt, som om de er ved at lande. Og lige i landingsfasen, så slår vi hurtigere med vingen. Det illustrerer en grågås, der er ved at lande på jorden. Vi taler 2, 3, 400 meter ude. Der kan man flagge på den måde, med strakt arm mere eller mindre. Når gæsten kommer tættere på, især de grå racer, der må man ikke flagge på den måde med arm ude, for det opdager de med det samme. Der gør vi noget andet. Der bruger vi fladet hen over ryggen på en fullbody grågås, som vi har stående lige ved siden af vores skjul. Og så holder vi fladet hen over ryggen på den og flagger nogle enkelte gange hurtigere, og så fjerner vi fladet igen. Der snakker vi fra 100 til 200 meter. Lad hver flag, når gæsten kommer inden for 100 meter. Der skal fladet enten skilles ad, lægges ind under noget halm, eller lige løfte i powerhunteren lidt og lægge den ind under. Fladet skal væk. Men fra 1 til 200 meter, der kan man flagge på den her måde, for det illustrerer noget naturligt i den levende gåseflok. Nemlig, at når en grågås går og søger føde og pludselig vender sig lidt om og får vinden ind under dækfjerne, så føles det ubehageligt. Så vender den sig om igen, op imod vinden mere eller mindre, lige flakser nogle gange med svingfjerne, sætter lige i fjerdragten, og så føles det behageligt igen. Det er det, vi illustrerer med at flagge henover. Det giver formationen liv, og formationen ser mere nøjagtig og livagtig ud. Det er det, man gør.